For at installere en DHCP server skal du trykke Add Roles og Features, trykke Next. Tilføj en role-based og feature-based installation. Vælg den server du installerer den på. Den har jeg her. Trykker Next. Vælger DHCP server, og der er så nogle features der skal tilføjes. Trykker bare Add Feature. Du brokker så over, at jeg ikke har nogen statisk IP-adresse. Den har jeg ikke fået ændret, men den skal jeg selvfølgelig være ændret på jeres. Trykker Next, og trykker Next, og trykker Next ved Features. Og der er så en lille sum af det, jeg vil installere. Trykker Next, og Confirm Installation. Og her kan jeg trykke vinge af for at genstarte. Det vil jeg selvfølgelig ikke, for jeg skal gemme en video her, men det kan jeg gøre. Trykker Close, og jeg klipper lige videoen for at komme hen til, hvor den er færdig. Det er den så der. Og nu kan jeg se, at der er et lille udopstegn heroppe. Jeg skal lige complete min DHCP-konfiguration. Det skal lige confirme, hvem der er DHCP-administrator. Det er mig. Og jeg siger bare commit med at bruge min konto. Og den siger så creating security groups done. Og authorizing DHCP server done. Jeg trykker close. Så kan jeg gå over i min DHCP setup. Og tilføje et nyt scope. Jeg skal lige finde IPv4, hvis den vil komme frem. Det vil den der, og jeg vælger Add New Scope. Trykker Next. Skriver et navn ind på scopet. Og jeg kan også give den en description, hvis vi vil det. Nu kalder jeg det bare scope 1 uden description. Og skriver et eller andet, trykker Next. Og hvor vil jeg starte med at dele adresse ud fra? 192.168.1.10 skriver jeg bare. Og jeg vil godt stoppe med at dele adresse ud på 20, så jeg deler 10 adresse ud. I skal selvfølgelig skrive den IP-adresse, der er relevant for jer i det rigtige range. Og nu kan jeg så ekskludere nogle IP-adresser, hvis jeg vil gøre det inde i det range her, for eksempel 1, 2 eller 11, 12 eller 13, hvis det var min printerserver. Og her går jeg bare videre for at lave de her konfiguration af de ting, jeg skal give ud over min IP-adresse. Så skal der også følge gateway med og en DNS-server og en domain-navn. Jeg tilføjer min router og min gateway, og her har jeg så min server og mit domænnavn. Det tilføjer jeg også. Så det var next. Og hvis jeg havde Win-server, så ville jeg skrive det ind her. Det har jeg ikke. Om jeg vil aktivere min scope, det vil jeg gerne. Yes, og trykker finish. Så kan jeg gå ind og se, at det jeg har testet ind, det også er sat i funktion. Jeg har en scope 1, og hvad for en der kan høre til. Jeg har, hvor jeg låner adresse ud fra og til, fra 192.168.1.10 til 20. Og jeg har min lease, hvis der var nogen, der havde optaget en adresse, ville det være under lease, og reservationer vil være under reservationer. Så har jeg så min options, det vil sige min router, min DNS og min domænenavn. Og jeg kan tilføje options ved at højreklikke også i configure, og så kan jeg tilføje forskellige options, hvis jeg vil det. Det var det.